alle sammen. Nu er det juni måned, så det betyder, at det er tid til mit maj, sådan mit samlede maj-haul. Jeg lavede jo også, ligesom i april, sådan samlet april-haul, sådan en ny serie, jeg er begyndt på. Så ja, jeg har sådan set bare tænkt mig at vise nogle ting, jeg har købt. Både noget tøj og noget makeup og sådan lidt. Og ja, så er det jo det her med, at jeg i midten af måneden cirka vil lave en sådan opdatering på beautyprodukterne, jeg har købt. Ligesom lave en lille anmeldelse. Ja, hvis I ikke har set aprils videoer af det jo, så har jeg faktisk både lavet haulet og anmeldelsen, hvor jeg sådan viser, hvordan jeg bruger produkterne og sådan noget. Så det er sådan set sådan, det kommer til at foregå. Og jeg tror, jeg vil starte med alt tøjet, fordi at, det er det, jeg ikke kommer til at anmelde i næste video. Det første, det er faktisk overhovedet ikke en tøjting, men det er et par hovedtelefoner. De er fra Urban Ears, og de havde sådan noget mid-season sale, hvor at de havde halv pris på... Jeg tror, det var alle deres efterårsfarver. Min farve her, den hedder Mulberry. Og ja, det er bare sådan nogle, du har på hovedet, sjovt nok. Ja, og de er faktisk virkelig, virkelig gode. Jeg havde ikke rigtig sådan læst så meget om Urban Ears inden. Jeg synes bare, at designet det er rigtig, rigtig fint. Så da jeg ligesom så, at de var til halv pris, så kunne jeg ikke helt lade være. Og jeg mener, at med fragt betaler sådan 270 kroner for dem eller sådan noget. Jeg tror nok, at de kostede omkring 220-230. Og normalt så koster de jo så sjovt nok dobbelte. Og jeg har vist, nu kan jeg ikke lige huske, hvad modellen hedder, men det er sådan den rimelig sådan originale model. Men ja, i hvert fald så var farven Mulberry, og jeg synes bare, det er sådan en rigtig fin Bordeaux-lilla-agtig farve. Jeg kan rigtig, rigtig godt lide den her farve. Også fordi den er lidt anderledes i forhold til alt andet, man ser. Hvis vi tager tøjet, så har jeg været lidt på sådan et nederdele kick her det sidste stykke tid, og den første nederdel, jeg har købt, den er fra Second Female. Det er en, jeg fandt på deres hjemmeside faktisk bare, og den kostede 350 kroner. Den har lidt sådan det her partisaner tørklædemønster, og så har den sådan med den her elastik heroppe i taljen, og så har den sådan to lag. Jeg har egentlig købt den i medium, og den var faktisk meget større, end jeg lige havde forventet, men det var den eneste størrelse, der var på lager, da jeg købte den, så ja, det går nok, fordi der er det her elastik, men jeg vil nok sige, at normalt så bruger jeg small medium, men jeg skulle nok have taget en small, så det ved I, hvis I skal ud og bestille nederdelen et sted. Den anden nederdel, jeg også har fået købt i den her måned, det var en, der var på tilbud. Den er fra mærket, der hedder Maché, og jeg fandt den i deres butik i Lyngby, hvor de havde sådan en udstillingsstativ. Det er egentlig den her sådan leopardplattede nederdel, der er sådan lidt i stil med Isabelle Marant, og jeg siger det sikkert helt vildt mærkeligt nok. Men den var på tilbud til 100 kroner, og normalt så ville jeg nok ikke gå efter sådan en mønstret nederdel, men til 100 kroner synes jeg faktisk, den var rigtig, rigtig flot. Og til en sort sådan striktrøje og et par sorte sådan nylonstrømper, eller selvfølgelig bare ben til sommer, der tror jeg bare, den kunne være sindssygt, sindssygt flot. Jeg har den faktisk en størrelse large, for det var den eneste, der hang tilbage, men den er virkelig, virkelig lille, fordi der er jo elastik i, så jeg vil sige, at jeg tror egentlig også, altså både small, medium og large ville kunne passe den her. Men ja, det er igen også bare sådan en her, hvor der er to lag og elastik i livet, og jeg kommer sikkert til at bruge dem rigtig, rigtig meget her til sommer. Hvis vi så skal videre til en trøje, jeg har købt, så har jeg faktisk købt den over eBay, og det var en, jeg sådan vandt på en auktion. Jeg har sådan virkelig lige fået den ind ad døren, så den lugter også sådan lidt dårligt kina-agtigt. Men jeg vandt den på en auktion, så jeg har desværre ikke linket mere, men altid plejer jeg at skrive navne og prøve at finde links på alle tingene i beskrivelsesboksen. Så hvis nu jeg kan finde et link fra samme sælger, så vil jeg helt sikkert gøre det. Men ellers, hvis I søger på sådan en lace shirt, blonde trøje, så burde den komme frem, for der er rigtig, rigtig mange, der sælger den. Jeg har den i en størrelse medium, og ja, den passer mig faktisk egentlig helt fint. Den sidder helt, som jeg vil have den skulle. Jeg plejer, eller ikke jeg plejer, men jeg vil nok smøre ærmerne lidt op, for de går ud for neden. Det er jeg ikke så vild med, men det er jo selvfølgelig en smagssag. Og ja, jeg vandt den jo på en auktion, så jeg havde givet sådan omkring 40 kroner for den, men da jeg ligesom sad og søgte efter den på eBay, så synes jeg, at de fleste priser var omkring 40-50 kroner. Ja, jeg mener faktisk også, at SHEINsight og H&M har solgt den og sådan noget, men jeg fandt den bare lige der på eBay til billige penge. Hvis vi så går videre til alle sådan beautyprodukterne, så kan vi starte, da jeg var i Matas den ene gang. Jeg har købt tre af de her Sally Hansen Miracle Gel Nail polish er det vel. Det er dem her, der skulle være sådan lidt gel-agtige neglelakker, men uden at du skal bruge en lampe. Ja, så jeg har købt... De havde sådan et tilbud, hvor at, man kunne få 3 for 2. Normalt så er prisen så 120 for dem, så jeg fik dem til ca. 240 for de her 3.
Den første farve, jeg købte, den hedder Pretty Piggy, det er nummer 210, som er sådan en rigtig, rigtig fin koralfarve, og den minder mig lidt om Essie's Cute, altså Button, som er en af mine yndlingsneglelakker. Så ja, det var den her farve, jeg synes, den ville være rigtig god til sommer. Den anden farve, jeg så har her, den hedder Pinky Promise, og det er nummer 160. Det er faktisk den, jeg har på lige nu, som er bare er en rigtig fin, sådan meget lys babylyserød. Men igen, en perfekt farve, som jeg tænker passer til rigtig, rigtig mange ting. Den sidste farve, jeg så, eller det er ikke en farve, den sidste, jeg har, det er en topcoat, fordi at det anbefaler de, at du køber med. Jeg ved ikke, om sådan, det er den, der gør forskellen, eller om man godt kan bruge neglelakken alene. Men jeg købte med, for der var jo 3 for 2, så det kunne jeg lige så godt. Så var jeg så i Matas en gang til, hvor jeg så købte en læbestift fra Rimmel. Det er en af deres Moisture Renew, tror jeg den hedder. Ja, Moisture Renew, og den her, den er i farven 180 Vintage Pink. Og jeg vil ikke sige, at den er sådan pink, den er nærmere lidt lilla-brunlig-agtig. En sindssygt, sindssygt flot farve, og ja, jeg har faktisk haft den på rigtig, rigtig mange gange indtil videre. Jeg havde den på til YouTubes 10-års fødselsdag, vi var til her sådan i maj måned, og den var bare sindssygt, sindssygt flot. Så jeg er rigtig, rigtig glad for den her farve. Jeg har hørt rigtig, rigtig mange snakke om den her farve, og den er sindssygt, sindssygt flot, så nu var det på tide, at jeg skulle prøve den. Det sidste sted, jeg har været, det var sådan set hos The Body Shop. Den første ting, jeg har købt, det er en af deres sådan nyere ting. Det er fra deres Honey Bronze linje, og det her er Tinted Leg Mist. Den koster 185 kroner, og det er egentlig bare sådan en spray, du sprayer på, og så bliver du brun sådan med det samme. Og ja, jeg vil sige, selvom den hedder Leg Mist, så kan man altså også godt bruge den på armen, uden at der sker noget, eller hvor man nu ellers har tænkt sig at bruge den. Og ja, jeg tænker bare sådan her til sommer med ens plejeben og sådan noget, så er det ret smart at have sådan en, du kan putte på. Så jeg tror helt sikkert, det bliver en af mine favoritter her til sommer. En anden ting, jeg også har købt med sådan fokus på sommer, det er også fra Honey Bronze linjen, og det er der Shimmering Dry Oil. Og min, den er i farven 01 Honeykissed, og det er sådan den mørke af dem. Der er også en guld version. Men jeg vil sige, at jeg synes, den guld version er der sådan mere glimmer i forhold til, hvad du kan se, når du har den her på. Den kostede 175, og der er jo sindssygt meget olie i sådan en her. Jeg har allerede brugt den, også igen til YouTubes 10-års fødselsdag, sådan på armene, og det er bare sindssygt flot effekt. Og igen, så tænker jeg, at hvis man blander Honey Bronze Leg Mist og den her, tror jeg bare, det kunne være sindssygt flot. Det har jeg ikke prøvet endnu, men jeg skal nok prøve det, inden jeg laver anvendelsen til jer om 2 ugers tid. Så jeg købte den sidste ting også fra Honey Bronze linjen, som også er en af de nye ting. Og det er den her Highlighting Dome, mener de hedder. Den er i farven 01. Og det er egentlig den, der er sådan champagnefarvet og den mest neutrale af dem. Der er også en, der er lyserød og en, der er mere sådan brunlig i det. Men jeg tænker bare, at det er en rigtig, rigtig fin highlighter. Også fordi den har sådan en lidt rund form, sådan, så du kan lige lægge den på det øverste kindbenet. Jeg tror også, du kan bruge den sådan på midten af dine læber, hvis man har lyst til det. Og egentlig også på øjnene, så jeg tænker, det er også bare sådan et rigtig nemt produkt til sommer, fordi du kan bruge det sådan til lidt af det hele. Og så er det bedste, at den kun kostede 100 kroner, og der er jo virkelig meget produkt i sådan en her, så det synes jeg faktisk var en rigtig fair pris. Den sidste ting for det her haul, som jeg har købt hos The Body Shop også, det er deres Vitamin E Ice Cube. Og ja, det er sådan en mega sød lille indpakning, og den er bare perfekt til at have med i tasken. Det ligner egentlig sådan en lille limstift, eller sådan en lille læbepomade eller sådan noget. Og det er sådan en lille, der lå på, sådan en lille stift her også, ja, ligesom en limstift, hvor at den bare giver rigtig dejligt meget fugt, og samtidig så lysner den lidt op og køler. Det er rigtig, rigtig mærkeligt, når man mærker på den, men den er faktisk kold, og ja, så det er sådan, du kan bruge den ovenpå din makeup, men du kan selvfølgelig også bruge den under makeupen. Og ja, så skal den bare køle og ligesom sådan have lidt sådan lysreflekterende partikler, kan man sige, så du ser friskere ud. Og så Ice Cube, det lyder bare vildt sødt, og den ser bare sød ud, sådan en lille lyserød læbepomade-agtig ting. Så den glæder jeg mig rigtig, rigtig meget til at få prøvet her i sommeren, når det ligesom, man får det varmt og sådan noget, så lige blive frisket lidt op. Det var sådan set alt, jeg havde for det haul den her gang. Husk at se med om 2 ugers tid, når jeg laver anmeldelserne på det hele. I må endelig også huske at følge mig både på Twitter og på Instagram. Jeg prøver virkelig at blive bedre til at sådan, ligesom opdatere derinde, så ja, følg mig endelig derinde. Og nu kan jeg høre, at det begynder at regne, så nu må jeg hellere stoppe den her video, for jeg har skrå vinduer, og til sidst kan I nok ikke høre, hvad jeg siger. Så I må bare have en rigtig, rigtig god dag, og tak fordi I så med. Hej!